Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode med Barcelona Care Mode. Så ja, som I kan se, kvartfinalen, den her bliver nok den sværeste episode af dem alle, fordi vi har Manchester City på udebanen, Real Madrid på udebanen, og så vi City på hjemmebane, og så vi Copa del Rey i finalen. De to, og så er vi ikke det to og tredje efter. Og jeg kommer til at køre med der, for at være ærlig, ja, det er jeg nok set det bedste hold. Det eneste er lidt besværligt med, at vi er enten ja, Riqui Puig kommer til at være på... Jeg vil hellere bruge Van der Beek på bænken, fordi han kan godt give mig lige den afsluttende touch en gang med den afslutning, han har. Det samme i Fabian. Jeg længer lidt til det Alba. Jeg vil hellere bruge Firpo. Jeg ved godt, Emerson har mere energi, men... Det her bliver ikke nogen nem kamp for os. Forhåbentlig kan vi slå Manchester City. Thanks guys, we're gonna get started with the questions now. Pique er meget godt kørende, om vi mere frem til ham. Rotation er nøglen. Gaming, tror du, at han mod Manchester vinder over dit hold? Vi er på ingen måde et perfekt hold. Vi har en god chance for at vinde. Sådan der. Hvordan bliver det ikke rimelig sådan? Vi har et bedre end vi har. Vi får brug for held. Vi må være meget forsigtige. Ja, vi skal være meget forsigtige, for det er jo Pep Guardiola's Manchester City. Godt. Lad os håbe, vi godt kan slå dem. For det her bliver ikke nogen nem kamp. Jesus Christ. Lad os se, er der nogen andre? Der er Liverpool og Atletico Madrid. Den kan de sgu da have i baggrunden. Så er det nu. City mod os. Okay, lad os se City's holdopstilling. Det kører også med 4-3-3. Det er et stærkt City-hold. Ederson, Cancelo, Fernandinho, Laporte, Angelino, Rodri, Gündogan, De Bruyne, Silva, Aguero, Sterling. Det er et stærkt City-hold. Lad os se, hvis vi godt kan slå dem. Oh my god, okay, ingen dårlig første leg. Okay, en halv leg. Messi til Lautaro Martinez, Messi, yes, så har vi den, endelig, 1-0 målet. Og især på grund af det udebane mål, så gælder det næsten for dobbelt for os. Det var lige præcis det, vi var ude efter. Brilliant se der. Martins finder Arthur, misser en berøring, og bum. Jeg kunne godt have taget den lidt længere ind, da jeg finesse med, tænkt. Den scorer jeg fra med Messi. Til hans syvende Champions League mål den sæson. Messi over til Semedo. Semedo 2-0. Der er ikke noget valg pressen, så jeg kan lige så godt tage et skud med Semedo. Og så har vi den 2-0 målet herfra. Det var rigtig godt lavet. Det er jeg glad for. Jeg tror, det er hans første Champions League mål. Og det mål kan meget vel bringe os til Champions, give os en stor forspring. Jeg overvejede at se Neymar, men der var ikke nogen, der gad pressen, så tænkte jeg kan lige så godt skyde sådan med Semedo. Er det hans første, eller er det hans første Champions League mål? Og kan man vel være en af de vigtigste lige nu? Nej, mand! Jeg skulle ikke have taklet så groft af min længlet. Man, det her er ikke godt. Yes, det brød brændte! Det er vigtigt. Jesus Christ. Den er gået i mist. Det kan være en virkelig vigtig situation.
clean tackle, Frankie de Jong. Lautaro Martinez, 3-0. Oh my god, havde De Bruyne scoret, så havde det været 1-2. Så kunne det godt have været, at City kommer tilbage, men nu står det 3-0 i Etihad. Vil jeg se der, finder Lautaro Martinez lige den plads der. Til hans 8. Champions League mål, hvis ikke der var fejl. Ja, hans 8. Messi ser med Martinez, 3-0. Lautaro Martinez, Fabian! Åh, jeg skal ikke skulle bolden så højt op. Sådan er det. Jesus Christ, det var noget af en kamp, der havde set. Messi fik man op til Messi med 9,3, Lautaro Martinez med 8,6. Og så har vi ikke med 8,3. Har City haft nogen? Og Liverpool vandt kampen 1-0. Atletico Madrid kunne måske godt slå Liverpool derfra. Just a couple of questions. Det er et spørgsmål, bliver jeg tillykke med en på den side i dag. Det må næsten være nok til at sikre, hvad sådan videre til. Forhåbentlig får vi anledning til fire for Real Saints. Vi skal få blive fokuseret, især fordi Barcelona ikke lige fra hvad det hold på det seneste kan for at sige. Få en 3-0 og så gå videre. Holdet har prioriteter. Tror du på kamp, de fortjener et bedre resultat? For at være det, tid til at fokusere på vores næste kamp. Og så har vi mod Real Madrid nu. Hvis vi slår Real Madrid, så sidder vi reelt vinder deres kamp, så... det her... Lad os se, hvem er Atlético Madrid? De har... Sociedad på udebane. Det kan være interessant. Nu skal vi håbe på, at Sociedad vinder. Og Atletico Madrid tab. Sociedad vinder, vi vinder. Fordi vinder Sociedad, kommer Real Madrid på 4. pladsen. Vi er reelt med at vejle lidt, det er lidt lige meget. Men jeg er meget interesseret i at se det der. Så lad os se, her er Klaas Kohn. Vi slås den bitre inden. Det er det eneste, jeg kan tillade mig at sige. Det er god begge veje. Holdet spiller godt. Ud af to år, hvor jeg tror ikke, jeg slår dem igen. Det er klart, de der er gulden har det, jeg skal til. Okay, lad os se, hvem vi skal have på vores... Ved du, jeg overvejer at køre med det samme hold igen. Men jeg overvejer også. Jeg vil gerne give Pique en start, men på samme tid er jeg også ret nervøs. Rikke Puig kan jeg godt finde på at give en tur på bænken. Nej, ved du hvad, jeg kører med det samme hold. Lige nok det samme hold. Fordi jeg går all in nu her. Så forhåbentlig kan vi slå Real Madrid. Vi har ikke haft lidt som Madrid mod Sociedad. Okay, så vi godt kan slå dem. Okay, så er det mellem os mod Real Madrid i Santiago Bernabeu. De har Griezmann op front. Han er til der køb for os, så ja. Jeg glæder mig til at spille den her kamp. Det har vi om. Okay! Selvfølgelig kan Messi ikke nå den. Kom igen. Leo Messi! Messi, hvordan brændte du den der? Messi, der skulle du score.
Neymar! Åh, nu rammer jeg stolten! Messi. Og Fernando Fernandes, Courtois, Martinez, så scorer vi endelig. Jesus Christ, det var en intens kamp, det der. Der er vi med til at lave lige den trackback, skyder Courtois min brillante redning, og så har vi lavet Tottenham Martins med reposten til hans 19. La Liga-mål denne sæson. Men jeg ses til så med igen. Arthur, så har vi 2-0 målet. Brilliant set at se med. Se med har virkelig været gode denne sæson. I hvert fald de to kampe har været sindssyge. Brilliant lavede Messi finder se med. Se med får lige det lille plads, og så kan han score i Big Courtois ben, tror jeg. Til hans 5. ligge mål denne sæson. Hvor nu skal der komme... Okay, dommer, der er ikke noget der. Den er Frankie Dunk, det er dig, Arthur. Okay, dommer. Er du okay? Marquinhos. Edgaard. Åh. Messi Martinez. Messi til Smedo. Lars Lotto Martinez til Fabian, og så er vi 3-0 målet her. Wow, vi går med destruere Real Madrid i Santiago Bernabeu, man. Jesus Christ. Det er Fabians været hans 3. lige mål denne sæson. Han kunne lave 3. Wow. Prøver at finde noget til Lautaro Martinez. Oh. Oha. Fint clearet. Fabian. Neymar. Åh, oh, prøver at finde noget til Fabian. Okay, Hakimi kan få lov til det der. Hvis det ikke han kunne få lov til at flække med Neymar. Oh, Ødegård var lige ved at gøre det 3. Jesus. Okay, lad os begynde med anden her leg. Åh, det lyder lige taklet væk af Griezmann. Se med. Du løber videre med den. Åh, kom igen. Neymar, fin lade. Messi. Neymar, 4-0. Oh my god, det her er ydmygende, det her lige nu for Real Madrid. Det her det er udmændende for Real Madrid lige nu. Hvordan er vi i gang med det strøm 4-0? Messi løber videre med den, får lige lov. Tag de der ekstra træk, finder Neymar, og så bum. Hans 20. La Liga-mål denne sæson.
Juventus næste kamp er på hjemmebane mod Real Madrid. Det er fint med den her triple udskiftning her. Den er Fender Peak, Fabian. Der er vi faktisk, som er helt... Oh god, du, I har lige givet ham en fri plads her. Fati 5-0. Oh my god, hvad sker der for Real Madrid lige nu? Vi er ikke om at destruere dem. Vi er ikke om at lave La Manita i deres hjemmebane. Hvad sker der for os lige nu? Hvad sker der for os lige nu? Prøv selv der, Fati løber med den hele vejen til. Ved du hvad, jeg tager den hele vejen til, gutter, og så... Sikkert mål for Ansu Fati. Det er jo sindssygt for Ansu Fati. Til 5-0. Fuldkommen destruktion for Real Madrid. Den har han ikke, den har han ikke. Vi har destrueret Real Madrid. Vi har destrueret Real Madrid i Santiago Bernabeu. Vi har lavet La Manita i Real Madrids hjembane. Jeg ved ikke, om der skal have man of the match for værdigt. For mig er alt spillet godt. Fabian. Et mål og et assist. Lautaro Martinez, sten med Lautaro Martinez. Det sjove det hele er, at vi lavede La Manita i Camp Nou i 2009. Messi scorede ikke. Vi lavede La Manita her, og Messi havde heller ikke scoret her. Det synes jeg er vildt sindssygt, det der. Muchas gracias por su atención y por contestar estas preguntas. Lad os se, hvad bliver det spørgsmål af den om? Arthur får sig en kostyme, hvor tilfreds er du? Han fortjener ros. Han spillede en virkelig god kamp. Vi går ikke så meget op i det. Lige nu med indsiden, hvordan gik det her Atletico Madrid sejr? Drengene gjorde det. Det er det vigtigste. Gracias. Jeg vil gerne vide, hvad Real Madrid's, undskyld, hvad Atletico Madrid's kamp er der bare uafgjort detaljer. Bare en uafgjort detaljer. Det er ikke spillet endnu. Her var det mig, der lige troede. Åh, det her bliver så vigtigt nu. Nu håber jeg virkelig. Længe lidt, du spiller en brillant kamp. Uden tvivl. Oh my god, man. Den måde, vi destruerede Real Madrid på, det er jo latterligt. Okay. Hvad bliver det? Come on. Okay, godt. Hvor meget enten? Nej! Det er som at drøde vandes kamp. Nej! Det er ikke godt. Hvor meget vandt de? De vandt 2-1! Åh, jeg kan bare forestille mig, at spillet gør det med vilje. Det værste ved hele, at den ved, selv hvis den får uafgjort. Lad os se, vi vinder de fuge og gjort. Og vi slår Atletico, så er vi på førstepladsen. Oh, det er latterligt det her. Åh, oh, det er virkelig intens for mig nu det her. Vi har også Copa del Rey, som jeg er ret uinteresseret i. Så er vi, lad os se, så slutter vi episoden af. Så har vi de her tre. Og så har vi den store Atletico Madrid på hjemmebane, som vi skal vinde. Jeg tror egentlig ikke rigtigt, at Atletico Madrid har flere store kampe. Så det kommer til at være meget afhængig af, at... Lad os se. Næste runde, jeg er nysgerrig. Jeg ved godt, jeg er nysgerrig. Lad os se. Atletico Madrid har Villarreal på hjemmebane. Det er rigtig så også en stor kamp. Det kunne godt være noget der. Så det kunne godt være noget der. Bagefter det. Det er Saragos på udebane. Som ligger på 17. pladsen. Og... Atletico Madrid har Levante på udebane. De ligger på 9. pladsen. Og så i maj, så har vi, så er de også på udebane. Og lad os se, bagefter har vi Granada på hjemmebane. Så er de... Hvem matcher de her efter? Granada på hjemmebane har de,
Okay, lad os se. Og vi er associeret på udebanen. Åh ja, Jesus, det der. Og så er det Eibor på udebanen. Så er det Bettis på hjemmebanen, som vi tror er sidste kamp. Ja. Og vi har rent faktisk lige svært kamp, vil jeg nok sige. Fordi associeret på udebanen bliver ikke nemt. Åh, nej, jeg vil ikke simulere den. Jeg overvejer ikke simulere den. Det gør jeg ikke. Fordi hvad sker der, hvis vi taber 4-0 på hjemmebanen? Las preguntas comenzarán enseguida. Gracias por su paciencia. Jeg afslører ikke mine taktikker. Tror du, der er chance for, at man siger, at vinder over dit hold? Jeg er på ingen måde perfekt. Det er muligt. Sådan på sådan, så er aldrig... Yep. Vi må ikke lade det distrahere os. Det er det eneste, vi tæller mig at sige. Muy bien. Så der er også mod Manchester City, mand. Jesus Christ. Det her bliver ikke nogen nem kamp, men jeg kommer tilbage til at lave dem på holdopstillingen. Men inden jeg gør det... Jeg er på legendarisk. Det er sindssygt, det her. Jeg er tilbage. Jeg skriver under kontrakt her med Ansu Fati herfra. Forhåbentlig kan vi godt få noget... Eller den her kontrakt med Ansu Fati. Forhåbentlig går det i smuldrende reserve. Okay. 5-årig kontrakt. Det vil jeg gerne give dig, Ansu Fati. Yes! Perfekt. 135. Jeg vil gerne give dig... 140 millioner for hans frikøbsklausul. Yes! Det er perfekt. Hvor meget vi har... Kunst? Okay. Godt. Så er vi forlænget med Ansu Fati. Og nu har han fået sådan en bedre lønkontrakt. Og nu betyder det, at vi skal spille mellem os mod Manchester City. Og vi har Valencia Copa del Rey i finalen. Det her bliver ikke nemt. Men vi har en 3-0 forspring mellem os mod Manchester City. Så forhåbentlig kan vi slå dem. Jeg vil gerne give nogle... Ved du hvad, jeg overvejer lidt... Alba... Febo for den her start. Og jeg vil gerne give Piqué den her start. Og jeg vil gerne give Fati den her start. Så Mitch kan også få sådan en lille pause. Og jeg vil også gerne give Ricky Puig den her chance her. Ricky Puig kommer ind. Og ved du hvad? Jeg overvejer lidt. Nej, det er lidt for meget at bede om. Hvis jeg starter med Alex Collado, vil det være en smule for meget. Forhåbentlig. Nu gælder det. Barcelona mod... Nej, vi rave os. Jeg ved godt, det er dumt. Martinez, du er træt. Ud med dig og ind med Luis Suarez. Forhåbentlig kan vi godt slå Manchester City. Så er der returmøde. På kamp nu her mellem Barcelona mod Manchester City. Ederson, Cancelo, Ferdinand, Fernandinho, Laporta, Chileno, Rodri, Modric, De Bruyne, Silva, Aguero og Sterling. Og vi kan min smule reservehold her. Eller backuphold. Der har vi der Neymar. Han sætter lige Cancelo af. Jeg skulle måske ikke gøre det der. Okay. Så de ved godt, det er dem, der skal være efter på målen, ikke? Kom igen. Aguero. Rodri. Oh god, det her er godt. PK. Det der er det, jeg gjorde til kaptajn for den her kampen dag. Det er fint. Oh god, det her er ikke godt. Sterling. Tag mål. Nej, jeg lavede en fejl. Det her er ikke godt. Sil scoret. Okay. Det her er ikke godt. Det er Guedos... Hvad? Det er hans 4. Champions League mål, okay? Det her er ikke godt.
finder Luis Suárez. Fint fundet. Neymar, så har vi den. Neymar har lige udlignet her. Så de skulle ud og score 3 mål igen, men hvis de ikke engang score 3 mål mere, så går de videre. Bruger noget udbanemål. Det er jeg glad for at se her. Forvejlig, jeg troede, at City scorede til 1-0 til Osland. Åh nej, det skal ikke igen. Men det er ikke slut nu, selvfølgelig. Han er 6. Champions League-mål denne sæson. Suárez inden for noget til Neymar. Over til Suárez! Og så har vi den. 2-1 målet. Åh, det er vigtigt. Det er jeg så glad for at se her. Det var vigtigt det her, fordi jeg blev lige lidt sådan nervøs igen. Hans tredje Champions League mål. Og 5-1. Jeg tror vi kan har det en, vi har primært det ene ben i semifinalen. Fint takler som måde. Okay, så er det ikke den der. Oh god, før på. Rikke Puy, brillant set, Neymar. Neymar! Åh, er det som en god redning. Neymar til Piqué! Åh, lige ved! Okay, ikke en dårlig første leg. Forhåbentlig kan vi tage dem, eller... Lad os bare holde den her. Okay, lad os begynde med anden her leg. Følg på. Nej! Åh, jeg havde den lige til Aguero. Åh, 2-2. Jeg forstår ikke, hvorfor de jubler sådan der. Det er sådan lidt også... Det er hans fjerde. Der Beek. Åh, Neymar sætter lige Cancelo af. Åh, Neymar leger lige hurtigt med dem. Dommer? Der er ikke noget der? Okay. Fati. Oha. Åh, det her er godt. Fint taklet, Neymar. Åh, svart. Oh god, jeg flikker bare på lige nu. Åh oh, nej, ikke ved rødt. Nej, jeg fik rødt. Hvorfor er det Neymar, der får rødt? Åh, det er min egen dumhed. Finlad Junior Furbo. Yes, Furbo! 3-2! Åh, oh, wow. Furbo scorer også nu. Jesus Christ. Ja, nu er vi videre. Prøv det der, Furbo får lige lov til at løbe. Boom! Det er hans første Champions League mål. Og lad mig lige se, skal jeg skifte noget ud nu? Lad os se. Jeg tror, jeg skifter Puy ud med Sergio Busquets. Og så holder jeg den CDM-rolle her med Busquets. Det her bliver ikke godt det her. Eller det her bliver okay. Yes, vi vandt en kamp. Det var en god sejr, det der. Det er lige præcis det, vi har brug for.
Vi havde mindre position end Manchester City, men det betød ikke noget. Vi fik alligevel sådan. Liverpool går videre. Jeg ved ikke, om det er det semifinal eller kvartfinal, men vi er videre til enten semifinal eller final nu. Nej, jeg er temmelig sikker på, det her semifinal her. Ja, så vi kan enten få Juventus, Real Madrid eller Liverpool. Det kan være en interessant semifinal nu. Så det er en engelsk hold, en italiensk hold og to spanske hold i semifinalen. Lad os se. Han fortjener ros, længe der har spillet en god finale. Sådan noget sker. Tid til at fokusere på næste kamp. Og lad os se, hvad bliver så de tre her. Og så er vi Copa del Rey finalen herfra. 10 millioner. Han er en karantæne, så det, vent, betyder så det, at han er ude af Copa del Rey finalen eller hvad? Fandt af ikke, du fik nogle gode minutter. Det er det, jeg kan tillade mig at sige. Sådan der. Så ender vi episoden her. Jeg håber, I nyder den her video. Jeg tjekker næste episode, hvem vi får i semifinalen. Jeg håber, I nyder den video. Hvis du vil like, subscribe til kanalen, og husk at ringe den notifikationsklokke, og få en rigtig god dag.